Okay, det vi skal bevise den her formel, der hedder A er lige med x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og så skal vi også bevise B, som er, og det er y1 divideret med a opløftet i x1. Og det kommer kun fra vores eksponentielle funktion, som hedder y er lige med b gange a opløftet i x1. Så det er det, vi skal bevise nu, og så bagefter så tager vi, hvad det bliver. For at gøre det, så skal vi lige snakke først om en eksponentiel funktion. En eksponentiel funktion kan se sådan her ud. Det her det er en eksponentiel funktion, hvor b, det er altid skæringen på y-aksen. Hvordan den egentlig vokser, det handler om, hvor mange procent, der tilføjes for hver gang, jeg går 1 hen. Så det er det, vi kalder for fremskrivningsfaktor. Så A er fremskrivningsfaktoren. Så skriver jeg det bare forkortet her. Okay, så det her det er en voksende eksponentiel funktion. Jeg kan også tale om en aftagende eksponentiel funktion. Igen, så skærer den her, men for hver gang vi går 1 hen, altså vokser med x, så går vi nedad, og det betyder, at den aftager. Og igen, så aftager den med en procent. Her er a større end 1. Her ligger a mellem 0 og 1. Så a kan aldrig komme under 0, så den er altid lidt større end 1. Godt. Så lad os starte med beviset. Vi starter bare med beviset her. Vi starter først med at tegne vores eksponentielle funktion. Vi har 2 punkter, og så tegner vi faktisk eksponentielle funktion efterfølgende. Så vi har et punkt, der hedder A, og vi har et punkt, der hedder B. Og for hver punkt, så har vi en x og en y-koordinat. En x og en y-koordinat. Dem her kalder vi for 1'erne. Dem her kalder vi for 2'erne. Og så er det så, det kan vi meget let markere sådan her. Og det samme gør sig gældende med den anden. Så hvis vi har vores y er lige med b gange a i x'te, og vi indsætter det her punkt, som er vores a, ind i den her forskrift, så betyder det, at x1 erstatter x'et, og y1 erstatter vores y. Så vi får den her. Den ser sådan her ud. Det samme gør sig gældende, hvis jeg indsætter b-punktet ind i vores forskrift. Så erstatter x2 x'et og y2 y. Så vi har skrevet følgende. Og så er det sådan, at hvis vi kan se på vores formel, det er det, vi skal frem til, at her eksisterer der ikke noget b. Så hvis vi kigger på de her 2, så vil vi gerne få b til at forsvinde, og så får vi den gode idé, at vi dividerer de her 2 med hinanden. Så vi siger y2 divideret med y1. Og så siger vi her, hvad var vores y2? Jamen y2 var lige præcis det her. Så i stedet for y2 kan jeg jo også skrive b gange a opløftet x2. Og y1, det var lige præcis den her, så jeg kan erstatte det med følgende. Okay, men så ser vi, at b divideret med b, det giver bare 1. Så det vi har tilbage her, det er a opløftet i x2 og a opløftet i x1. Og her står det præcis det samme. Her bruger vi så den her potensregneregel, der siger, og den siger, at hvis vi har et a opløftet i en eller anden potens, og så har vi yderligere en anden samme grundtal og opløftet i en anden potens, så kan jeg faktisk bruge den til at reducere det til det her. Så den her regel bruger jeg nu. Og der kan vi se, at grundtallene er igen a, men potensen er forskellig. Og her skal man bare lægge mærke til, at det, der står øverst, det er det, vi skal starte med. Så her bliver den til a, x2 minus x1, og her står der stadigvæk det samme. Okay. Det aller sidste step, vi vil rigtig gerne isolere a. Vi kan jo se, at a er isoleret her. Så jeg er rigtig interesseret i at fjerne det der x2 minus x1. Og hvis jeg skal fjerne det, så er den jo i relation til a, så det er jo en potens. Og det omvendte af en potens er jo rod. Så hvis jeg skal fjerne den, så skal jeg tage roden
på begge sider af lighedstegnet. Og så har jeg på forhånd det her, og så gør jeg det, at jeg også har den her. Og så tager jeg roden her, x2 minus x1. Og så går den her ud med den der, og her har jeg tilbage et a. Og her har jeg vores brøk. Nu bliver det lidt for tight, men det skal bare være det samme, som der står her. Og hermed har jeg bevist den første formel. Så skal jeg bevise den anden formel, og det er for b. Så hvordan bevise? Den er meget nem, fordi jeg bruger en af de her to, de her to kan jeg bruge, så jeg indsætter bare enten punkt A eller B ind i forskriften, og så får jeg for eksempel den her, hvis jeg indsætter A. Og så skal jeg jo isolere B. Jamen, den er ganget med A opløftet i x1. Så hvis jeg skal fjerne mit A opløftet i x1, så skal vi dividere på begge sider af lighedstegnet, så jeg får y1 divideret med ax1 og b gange ax1 divideret med ax1. Og de går ud med hinanden, så får vi b er lig med det her, og nu er vi tilfredse, fordi at hermed har jeg bevist min formel for den her. That's it. Tak.